Husk at like alle mine film ude på YouTube. Jeg vil blive meget glad, hvis I liker alle mine film ude på YouTube. Og så vil jeg blive rigtig glad. Tak fordi I gav mig muligheden for at få benene op. Jeg ville ønske, at jeg kunne være med til festen. Det var sødt. Hvad er det for en fest? Ja, den vi skal have, når jeg siger. Ja. Så er den der. Jeg får mig lige lidt.